En beretning har vi, at hvis du har en perle i din hånd, og når der bliver nævnt perle, så er det stadigvæk en værdifuld ting i vores tid. Men i gamle dage, og dengang var de lige så værdifulde som diamanter, så når vi taler om perler, og særligt de her store, fine perler, så var det ekstremt værdifuldt. Beretningen siger, at hvis du har en perle i din hånd, og alle sammen siger, at det er en sten, noget værdiløst, noget jord, mister du noget? Er det, du har i din hånd, mindre værd, fordi der er nogen, der siger noget andet? Eller omvendt, hvis du har noget, der er værdiløst, en værdiløs sten, men folk siger, mashallah, det er sådan en fantastisk perle, den koster milliarder, bliver du så glad? Hvad gavner det dig? Intet. Vi skal fokusere på virkeligheden. Virkeligheden, og det er derfor, når vi taler om muhasabah, det er så vigtigt, at man laver muhasabah, at man ser sine egne handlinger igennem. At man er opmærksom på, hvad det er, man udfører handlinger. Prøv at forbedre sig selv. Og ikke lytte til, hvad folk siger. Fordi hvis folk siger, at du gør det godt, og du i virkeligheden ikke gør det godt, hvilken nytte gør det dig? Eller hvis det er omvendt, hvilken skade gør det dig? Du skal vide, hvad sandheden er, hvad virkeligheden er, og så handle ud fra det. Og hvis der endelig kommer en og siger til dig, at det du gør, det er forkert, så skal du takke personen. Alhamdulillah, der er en, der gerne vil fortælle mig, hvordan jeg kan blive bedre. Selv hvis det er fra ens fjende. Samme beretning fra Imam Sadiq a.s. Hadith Unwan al-Basri, så bliver det nævnt, at hvis der er en, der kommer til dig og siger, at du er en dårlig person for eksempel, du har den og den dårlige egenskab, så sig sådan her til ham. Lad være med at svare igen. Lad være med at tale dårligt til personen. Svar igen på den her fantastiske, fine måde. Hvis det, du siger, er rigtigt, må Gud tilgive mig. Fordi hvis det virkelig er rigtigt, at jeg har den her dårlige egenskab, så skal jeg ikke svare personen tilbage. Det er en dårlig ting i sig selv. Jeg burde ændre den her dårlige egenskab og forbedre mig selv. Og alhamdulillah, der er en, der er kommet og fortalt mig det. Måske var jeg ikke selv opmærksom på, at jeg havde den her dårlige egenskab. Men fordi han har fortalt mig det, så er jeg blevet opmærksom på det. Nu kan jeg forbedre mig selv. Alhamdulillah. Tak fordi du fortalte mig det. Må Gud tilgive mig, fordi jeg havde den her dårlige egenskab. Og hvis det, du siger, ikke er rigtigt, må Gud tilgive dig. Ikke noget med at være sur. Ikke noget med at tale dårligt. Må Gud tilgive dig. Oprigtigt. Det er ikke bare noget, man siger med tungen og i hjertet, så tænker man, må Gud slå dig ihjel. Det her, det er oprigtigt. Når vi har de her beretninger, som mindst, at man skal sige det oprigtigt. Må Gud virkelig tilgive dig. Man kan ikke opnå et højt stadie i morgen af tro, hvis man ikke ønsker det bedste for andre mennesker. Vi har det i alle religionerne. Det er kerneprincipperne i de guddommelige religioner, som der 100% sikkert kommer fra vores profeter, og i sidste ende fra Allah subhanahu wa ta'ala, for Gud, at man skal ønske det for andre, som man ønsker for sig selv.